Gønsen, den store talemester. Hvem har fortjent den højeste løn? Den store talemester. Han er så god som dagen er lang, og derfor synger vi med glæde denne sang. Hvem har vi med i vor aftenbøn? Den store talemester. Hey, kom. Hvem synes vi er en kæmpe nar? Den store talemester. Og hvem er det, der ingen moster? Den store talemester. Han er så dum som dagen er lang, og vi gider ikke synge hans lortesang. Han skal noget, han kan, og han har en meget lille tissemand. Hvem er den største idiot? Det er mig. Velkommen i OAS'en. 2 år er gået. Siden det sidst var 1 år siden, er vi for 3. gang. For 4. gang i en periode på 5 år med 2 års mellemrum. For 5. gang ud af dusinet. Plus minus skudår og årsskifte, at det sidst var et halvt år siden, at vi 4 måneder forinden var samlet i vores hæderbrune sangerloge. Dette finder stadig kun 3 år efter. Ja, hvor herre bevares. Det giver jeg 13 år minus 2 dage, og tillykke med det. Lækker live! Fisse, fest! Fisse, fest! Og så det lange. Fest! Og det endnu længere. Fis! For ugen er så Det er alvor, det her. Det ved I godt. En tusindtal skare har søgt optagelse i Jørgenens sønner. Fisse, fest! Vi er sågar blevet udsat for bestikkelsesforsøg. Ja, vi er tilbudt guld, sølv og ædelstene og nypolstrede sofaer. Men vi er for gode til at tage imod den slags. En lille smule. Det er da ikke så ringe. Fine og ringe. En gammel ordsprog siger, at man skal ikke lægge sig på sofaen, før konen er spist. Skal man have bare en chance for at komme i betragtning til Jørgenens sønner, Fest! så skal man have et stort organ. Det har Så er der sgu ikke dernede. Sammen af idioter. Man skal elske dyr. Dromedar. Og så gør det jo ikke noget, man har et par fede biler. Men en ting må vi indrømme. Her er Jørgenens sønner. Fest! Vi kan ikke stå for gruppepres. Og en stor del af forsamlingen i dag, nemlig familien Jeppesen, de ønsker, at disse
i logen. Det vil vi tage op til overvejelse. Og så vil vi indkalde til optagelsesceremoni en gang senere, hvis dette bevilges. Vi vil nu afsynge logeheden. Der er fælles rejsning. Vi er glade sønner, og vi er stolte af det. Vores humør kan ingen røre. Vi klør der, hvor vi klør og synger. Fest, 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 og så til hverdag. Synger vi Jeg tabte lige min orden. Så jeg synes alle sammen, vi skal fatte vores glas. Kan I lige hente jeres glas? Kan I lige hente jeres glas? I må lige vente på logen, er klar. Ja. Så gør vi det bare. Klokken tøjer, længe leve! Vise, vise! Fest, fest! Vise, vise! Fest, fest! Vise, vise! Fest, fest! Og så er det lange. Fest! Og så er det gået endnu længere. Fis! Skål! Tak.